kort. Ich zahle mit Karte. Ich glaube, Sie haben den verkehrten PIN eingegeben. Na, ich zahle mit Cash. Ach ja, Sie bekommen dänische Kronen zurück. Ist das in Ordnung? Okay. Bitte schön. Danke, Agnes Berger. Bitte. Oh, weißt du, was das Finale steht? Nein, weiß ich nicht. Sehen wir das nicht im Hinterraum? Nein. Okay. Danke, Agnes Berger. Bitte schön. Ach ja, vergessen Sie nicht Ihre Gasflasche. Hey, Agnes! Gæt, hvem der lige har sms'er og sagt, at han kommer om lidt. Jeg gætter på Kenny. Bingo. Kan jeg lige låne nøglerne, og skal lige have vasket det her tudefjæs af? Tak. Stop dig selv. Det gør du bare ikke. Lad nu være med det der, ikke? Damen brød sig ikke om det. Kjør bare lidt rundt. Jeg håber ikke, at det ikke gør noget. Din ven har ret. Jeg vil helst være fri. Tak. Ven? Hvem ham der? Er vi venner? Hold nu op. Ja, de to og benzin på etteren. Så bliver det 186. Og her ser vi, hvor helt betalte for benzin og cola hos den billedskønne ekspeditrice. Agnes Berger. Baronessen på benzintanken her i... Hvor er vi henne? Smukke, er du ikke sød at oplyse dine kunder i denne døde del af landet om præcis, hvor vi befinder os? Kan I ikke bare gå nu? Jo, vi går nu. Vi går nu. Vi fjoller bare, ikke? Det er ikke ondt ment. Gå nu. Ellers så ringer jeg efter politiet. Ja,
Og hvad vil du så sige til dem? Ja, hej, det er Agnes her, der er nede på tanken. Der er en mand, der filmer med kamera. Jeg skal nok gå, men vil du ikke give mig dit telefonnummer? Du virker som en rigtig sød pige. Hvis du ikke giver mig dit telefonnummer, så kan jeg jo fortælle dig, når jeg lægger det ud på YouTube. Agnes, undskyld, hvis jeg gik over grænsen. Okay? Farvel og tak. Det er kun mig, der filmer dig, vel? Du bliver filmet hele tiden. Weekend, weekend, for dig og for mig og for dig. Ja. Han får så en god aften. Så du kvinden? Hvilken kvinde? Der sad en kvinde på bagsædet af bilen. Hun havde sådan noget gaffertape for munden. Gaffertape? Altså, mener du de 2 fyre, der lige er kørt? Ja, dem der lige har kørt. Der sad en kvinde på bagsædet af deres bil med gaffertape for munden. Nej, det tror jeg altid ikke. Ja, det var godt nok ikke særlig charmerende, men det ville jeg have set. Jeg siger til dig, der sad en kvinde på bagsædet af bilen med gaffertape for munden. Og hvordan kunne du have set det? Altså, toiletvinduet, det vender den anden vej. Jeg så det, da jeg kom ud fra toilettet. Fucking psychos, mand. Er du klar over, hvad sådan nogen de kan finde på? Ej, men jeg er helt sikker på, at jeg ville have set hende. Så fordi du ikke så hende, så var hun der ikke? Ja. Jeg så hende! Jeg tror, de havde dopet hende eller et eller andet. Jeg så engang sådan en film, hvor der var sådan en psycho, der holdt kvinder fanget nede i hans kælder. Han torturerede dem på den sygeste måde. Belinda, du burde ikke se de der film. Frygt forvrænger virkeligheden. Okay, skal vi ringe til politiet? Vi skal jo ikke have politiet rendende her, vel? Så Kenny, han kommer også om lidt. Hvad er det med Kenny og politiet?